Hej alle sammen. Jeg tænkte, vi skulle prøve noget nyt i dag. Og så ja. Det her er mit setup nu, ikke? 24 tommer gammel lorteskærm på 60 Hz og så videre. Jeg har lige købt nye skærm, da vi ramte det der donation goal, vi har gang i. Så her, bag alt det her rod, som er min seng, der ligger den nye skærm. Så den tænker jeg, vi skal have sat op i dag. Samtidig så vil jeg gerne have sat en ny forlængerledning på alt det lort, der er her. Lampe og alt computerværk og skærmer, alt det her. Sådan så, at jeg kan slukke den nemt her et eller andet sted. Eller i hvert fald tæt på hernede. Jeg er så dårlig til at få slukket for mine ting. Og det er vigtigt at få slukket for sine ting om natten, for det er spild af strøm, det er spild af penge osv. osv. Det er det samme, jeg gør over med mit fjernsyn og alt det der. Det er, det hele sidder på én forlængerledning, sådan så jeg nemt kan slukke for hele lort om natten og alligevel sover. Så det er det, vi skal prøve at få til at ske i dag. Altså, vi skal først have pakket den her dejlige skærm ud. Det er en 144 Hz 27-tommer skærm med G-Sync, 1080p opløsning. Og grunden til, at jeg har 1080p opløsning, er fordi, at når man streamer, så er scaling, downscaling, noget værre råd. Og det vil sige, at jo højere opløsning jeg spiller på, jo mere skal jeg downscale til jer. Og det betyder jo bare, at det bliver endnu dårlig kvalitet til jer. I hvert fald, lad os prøve at få se på det. Der er vi dog. Jeg har min trusty lille butterfly-kniv, som jeg bruger til at åbne alt. Det er sådan set min brevkniv. Så vi skal se på den her skærm her. Okay, så vi besluttede os for at ligesom rykke over på computeren i stedet for. Det tænker jeg nemmere. Det var da utroligt så mange vinkler, I får det fra her. Rip headphone users. Så jeg har fået at vide, at 144 Hz i sig selv er fucking awesome. Fucking awesome. Her er der en fod. Der er strømkabel. Der er foden. Okay. Skærm. Det nemmeste det er nok at montere den her på skærmen først, og bagefter, mens det hele lægger ned, montere roden på det her. Her er den. Den dejlige nye skærm. Så ja, bare så I kan være med. Så det der er, det er, at jeg skal nok have de her skruer ud, for at kunne sætte fast på det her. Simpelthen. Næ, det behøver jeg slet ikke. Der er overhovedet ikke nogen skruer, der skal sættes fast der. Det er bare kliksystemet, tror jeg. Ligger der nede der. Tror jeg sådan set, den er der. Fed. Fed nok. Kig der dog. Nu skal jeg kigge ned i det der lille. Okay. Jamen, jeg skal nok bruge skruetrækker til det andet dog. Så, det der er. Ja, der er den her fod her, den skal så sættes ned på bunden. Nogle gange skal man skille ting ad for at finde ud af, hvordan de virker. Aha, så lad os sætte den her ting på igen. Det går da vidt. Da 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 da. Okay. Sådan. Det er en eller anden smart en i kommentarerne et eller andet sted. Man skal fortælle mig et eller andet med, at man ikke må lægge en skærm ned på en blød fucking seng, men ved du hvad? Det har jeg gjort hele mit liv. Jeg har ikke ødelagt noget endnu. Og så er det jo sådan set det. Men her er den altså med fod på. Og så skal vi sådan set bare gøre plads derovre og rydde lidt op. Det jeg faktisk gerne vil, ikke? Det er at skille den her skærm op. Og putte den på den her skærms fod. Da den kører med et Visa mount også. Og den her er fuld HD, så den kunne være federe at have som sekundær skærm end den gamle der. Okay, så vi skal lige have fundet ud af nogle ting her. Selvfølgelig skal jeg slukke hele computeren ned. Så skal vi begynde at skille ting ad her. Jeg skal skille min main-skærm ad. Og prøve at se, om jeg kan putte den på min sekundære skærms fod. Så skal jeg have ændret alt det med ledningerne og så videre, så vi kan få en nem måde at slukke hele lortet på om natten. Så det ikke bruger unødvendig strøm. Så det skal vi fikse. Okay.
Windows updates, når man gerne vil slukke sin computer hurtigt. Ind til der. Lad os lige få fjernet skraldespanden, så ikke behøver at se på min gamle skrald. Nu skal I se, hvad situationen er. Her er min lille nye fodskammel, som har gjort, at jeg ikke har så ondt i ryggen mere. Det går. Det går, som Rune ville have sagt. Så her er mit tower. Her er en helvedes masse ledninger. Og herover er vores situation med ledninger. Kan støves ud her, nok, jeg så lige pt. Sidder alt lortet til. Og mit ret kører også hele tiden, og det hele. Det er noget værd pis. Egentlig fungerer det fint, som det gør. Den sidder til den her forlængerledning. Hvis vi bare kan få en ekstra forlængerledning, så burde det være fint. Så bare sæt den hernede, så de hurtigt kan træde på den. Sluk hele lortet. Så ja, lad os prøve det. Ulrika, vi fandt en med en kontakt på, så nu skal vi bare have byttet det ud. Så fik vi jo fikset det. Så nu skal vi bare have skilt den gamle skærm af. Nu kører lyset og alt det der, så kan jeg bare trykke hernede på den røde kontakt. Så slukker alt. Men vi skal have skilt de to skærm af. Så let's get to it. Fucking hell, din store skærm. Always go big dick. Men ja, det er et bistandsskærm, og det er også en sekundær bare være. Næste levende billede. Det er noget gamle mennesker siger. Det var basketballen. Okay, så det jeg håber på nu, er den her passer, vi gør den. Her er foden fra den skærm, der ligger der. Og så kan I se de huller der, ikke? Så kan I se på skærmen i stedet for. Bitch, like a charm. Det sætter vi på, så har vi en ny sekundær skærm. Nemt. Så kan man huske pushbande, ligesom vælger på en bil. Så den falder ned med monterer. Og I se her, så kan den dreje. Så kan den dreje tilbage til hvor den skal være der. Og vi kan jo bare tage fat i det her og vende den rundt. Fikset vores normale skærm, der ikke kunne dreje, til at kunne dreje. Ved brug af en gratis skærm, som vi bare fik smidt i nakken af en ven fra arbejdet, det de bare skulle smide med. Så skal vi bare sætte den derovre, så kunne det base. Deroppe på siden. Det der jeg endte med at gøre, var altså at vende rundt på foden, så den faktisk er på hovedet nu. Der var to grunde til det. Det var, at den har en tyk kant her, som jeg gerne ville gemme bag. Den main skærm, i stedet for at gemme noget af skærmen på den her side bag skærmen. En anden ting var, at I.O., altså input-output, på den her skærm sidder på den her side, hvilket gør det meget nemmere for mig nu at connect ting herovre fra og derovre. Så ja, det skal blive klaret. Så for satan, så tror jeg, vi er der. Der er stadig noget rod herovre. Der skal jeg klares, men her har vi altså det nye setup. Sekundærskærm med den gamle mainskærm. Ny mainskærm, 27 tommer, G-Sync, 144 Hz. Jeg ser, om den virker. Hallo, kom du lort og lort. Okay. I stedet for portrait, så skal vi have flip portrait. Apply. Keep changes. Så kører det sgu med sekundære skærm derovre. Okay, nu er jeg tilbage herpå. Så lad os bare lige hoppe op på Monitor Capture, den vi allerede har lavet i forvejen. Det hele ser ud til at virke, som det skal med opløsning og så videre. Så tror jeg, det hele virker. Final fucking lige. Så ja. Det var en lille vlog fra min side af. Jeg håber, I synes om den. Hvis I gjorde, så sig til. Hvis I ikke gjorde, så sig også til. Så gider jeg ikke bruge tid på dem en anden gang, hvis det er. Husk i hvert fald at komme ind og tjekke mig ud. Og husk, hvis I har nogle spørgsmål til min nye skærm og så videre, så kan I finde mig ind på twitch.tv/theportishdan. Og så snakkes vi ved det andet. Bro boy!